julekalender, hvor at, der er chokolade i, som hunde tåler. Man kan også købe julekalender med andre gode bidder. Intet morgenbord uden en ny dag på Diablo. Julen og nytåret er på vej, og selvom der er lidt tid nu, så er det bestemt ikke for tidligt at begynde at planlægge, hvordan vi vil passe på sine kæledyr i forbindelse med højtiderne. Og det er det, det skal handle om nu. Der er både heste og hunde og katte, som man kan høre her i baggrunden. Og det er jo lige præcis dem, der er kunderne hos jer, Svendborg Dyrehospital, Jens Jørgen Appelskov. Godmorgen og velkommen i studiet. Morgen. De fleste kender nok til jeres dyrehospital, for man kører forbi jo ganske ofte, og en af de ting, man ser, det er den meget iøjnefaldende hestefolden, I har, fordi I tager også af de helt store dyr. Vi tager også af hele spektret. Vi tager også af kæledyr, det vil sige hunde, katte, og så men også ind imellem kaniner og marsvin, men også store dyr, og det er primært heste, vi får ind på klinikken. Svendborg Dyrehospital er jo, jamen, som navnet lyder, en sådan one-stop-løsning, det vil sige, I har det hele. Altså lige fra medicinsk behandling, men også til de store operationer, knogler osv., som du står for. Ja, ja, vi har, vi tilbyder et bredt spektrum af ydelser, alt fra almindelige forebyggende undersøgelser og årlige sundhedsundersøgelser og vaccinationer, og så til akutte tilfælde, hvor folk kommer med en akut tilskadekommen hund eller kat. Det kan være en påkørsel, det kan være en skade, imens man er i skoven. Er det ikke noget med maven også? Maverne vender sig, det synes jeg altid, jeg hører. Det kan man også komme ud for, at der er en mavedrejning, og det er absolut en akut ting, hvor vi skal handle hurtigt. Så vi har alt fra planlagte ting til akutte ting, der skal klares på kort tid. Og ganske som man kender det for eksempel fra sundhedsvæsenet, så har I jo også aften- og weekendvagt, så der er mulighed for at få hjælp, også selvom klokken har passeret 16. Ja. Jeg skal lige sige, Svendborg Dyrehospital, det er jo kun den ene del af jeres virke, fordi I er faktisk også på Langeland, og butikkerne hænger sammen, så det vil sige, det personale, I har, kan arbejde begge steder, så hvis der er super travlt i Svendborg, kan de svare i Langeland og omvendt, og I kan booke ind til hinanden. Ja. Vi sætter meget vægt på, at vi er tilgængelige, at folk, når de har et akut problem, så kan de ringe, og de kan også komme igennem hos os. Så hvis vi har travlt i Svendborg, så bliver man ved at stille til Langeland. Der kan de lave samme hjælp, det vil sige, at de kan svare på spørgsmål, de kan lave bookinger og aftaler i Svendborg også. Så det fungerer godt. Hvad er det for nogle dyr? Hvad er det for racer, I har mest arbejde med? Jamen, for hunde er det jo et bredt spektrum af de hunde, man ser, når man går tur i byen. Ja. Også der er små selskabshunde, og tendensen, og så store hunde, jagthunde. Ja. Tendensen er jo, at folk gerne vil have små hunde. Er de der bommelshåndhunde, jeg synes, alle har fået dem? Mange, ja. Bison, havanese og situer og sådan noget er blevet meget populære, hvor det tidligere måske var lidt større hunde, golden retriever og sådan, og schæfer. Dem ser vi lidt mindre nu. Så tendensen er, at man går til lidt mere små kæledyr, man kan tage sig af og have et nært forhold til. Jeg kan lige være med at tænke på, vi er jo rigtig mange, der har spændt livremmen ind i forbindelse med både inflationen og energikrisen osv. Sparer folk også penge på kæledyrene? Lidt, men ikke så meget. Vi er ikke en branche, der er så udsat. I kraft af kæledyr efterhånden er blevet en del af familien. Det er lige så vigtigt, at ens hund har det godt, som at ens børn har det godt, så kommer folk, når der er problemer, når der er behov for behandling. Så det er ikke et nice to, det er et need to, så må vi spare på noget andet. Så sparer man måske på en ferie eller rødvinen i weekenden, så at dyret får det godt i stedet. Et sted, hvor de færreste af os ikke er glade for at spare, det er jo julen, højtiden, der står for døren. Det er ikke altid den sjoveste tid for især vores firebenede venner, men der er en del, man kan gøre, og det skal det handle om lige om lidt. Det her er Diablo, hele Sydfyns Radio. Her til morgen er der hyggeligt besøg i studiet fra Svendborg Dyrehospital. Det er Jens Jørgen Appelskov, der er dyrlæge. Og her til at forberede os lidt på jul og nytår, som vi står foran. I den gamle sang, der siger man jo, lænkehunden selv for dobbeltsul, den skal også vide, det er jul. Og det er måske sådan en tanke, vi altid har haft, det der med, når vi andre hygger os og har det rigtig godt, så skal vores kæledyr også have det godt. Jamen, det er rigtigt. Og det er selvfølgelig helt naturligt, at man gerne vil være god for sine dyr. Det, nogen folk glemmer, det er lige, jamen, hvad har hunden godt af? Og man vil jo gerne give den noget af det, man selv får. Og det er ikke altid det bedste.
Og så er der også nogle gange, man tænker, ja, men man giver den bare en lille smule, og det sker der nok ikke noget ved. Men nogle gange, så går det jo alligevel galt. Og det handler om, det er, jeg kan faktisk huske, vi har gjort det selv også nogle gange, det der med, at man tænker, ej, de må godt få en lille smule flæskesteg og sovs og kartofler, så de lige kan smage det. Men hvis det ikke er noget, de er vant til at få, så er det virkelig, virkelig en skidt idé. Ja, så bliver tarmfloren ødelagt, og den får diarré og opkastninger. Og det har vi hvert år i julen. Folk, der kommer, deres hund er blevet dårlig, den bliver sløv, den kaster op og får tynd mave, og nogle gange helt vandig afføring, nogle gange også med blod. Mange af dem kan vi håndtere ambulant, hvor vi giver dem noget medicin, og så får de noget med hjem til at stabilisere tarmfloren. Det kan være noget pasta, det kan være noget kosttilskud, og så kommer de sig igen. Men der er også nogen, der er så angrebet, at de kræver indlæggelse og skal have drop måske 1 eller 2 dage. Så det kan være et større problem i nogle tilfælde. Men hvis man nu gerne vil være sød ved sin hund her i forbindelse med julen, altså hvad skal man så? Kan man give den noget, hvor den bliver glad? Jo. Der er meget, man kan gøre. Man skal bare tænke på, hvad hunden er vant til. Man kan give den nogle gode, sunde godbider. Man kan give den nogle tykke ben. Men det allerbedste, man kunne gøre, det er måske at have noget kogt kylling. Man skærer i nogle små terninger, og så giver dem det. Det kan i hvert fald ikke ødelægge noget, medmindre man giver den meget af det. Jeg tror, at de fleste familier, ligesom hjemme hos os, hænger en misselten op. Det her sjov med, så når man går under, må man kysse og sådan noget. Og det er jo en sjov spøj for os mennesker, for især hunde, der er misselten noget af det værste. Det kan godt give forgiftninger også. Hvis at, den efterhånden tør, og der falder nogle blade eller frugter ned fra dem, så kan de jæde dem, og det kan de også få diarré og opkastninger og savlen af. Så hold lige øje med, at der ikke er noget, der drysser ned under misteltenen, så hun neder det. Noget af det, jeg ikke anede, da du fortalte mig i studiet, var, vindruer skal man også være opmærksom på. Altså, jeg har ikke mødt så mange hunde, der lige sukkede efter vindruer, men alligevel. Ja, det kan godt give problemer. Ja. Det er ikke alle hunde, det sker for. Der er en eller anden underlig forskel på, hvor godt de tåler det. Men dem, der ikke tåler det, de kan få nyresvigt. Og de kan få opkastninger, diarré, lidt mavesmerter, øget drikkelyst, eventuelle kramper. Kommer hunde ind, hvor vi har mistanke om forgiftning lige meget, hvad forgiftning det er, så er det vigtigt, at man kommer hurtigt. Inden for den første time skal man give dem et brækmiddel. Så længe at det er i maven, det den har et, så kan vi med et brækmiddel få den til at kaste op, og så er giften igen ude af kroppen. Men går der mere end en time, så er det passeret ud i tarmen, og så har vi kun støttende behandling, vi kan give. Det kan være drop, det kan være indlæggelse. Måske at man giver den noget aktiv kul for at hindre giftstoffet i at komme fra tarmen ud i kroppen, så det bliver bundet i tarmen og kommer med ud. Så det, jeg hørte dig sige, er, hvis der er den mindste mistanke om forgiftning, så er det altså afsted i en fart. Med det samme, ja. Lige lidt skal det handle om noget andet, der hører julen til, nemlig julegodt. Og jeg skal fortælle dig en vild historie, for der var knægt, og vores hund åd hele julekalenderen. Det her er Diablo, hele Sydfyns Radio. Her til morgen har jeg hyggeligt besøg i studiet. Det er fra Svendborg Dyrehospital. Det er dyrlæge Jens-Jørgen Appelskov. Vi taler om jul og nytår, og hvordan man sørger for, at det også bliver en dejlig højtid for de firebenede venner, og som vi fortalte om lige før, jamen, så er der altså det her med misselting kan være rigtig farligt for især hunde. Man skal ikke give hunden fed mad, sovs og kartofler og flæskesteg, selvom det kunne være hyggeligt. Giv hunden for eksempel noget kogt kylling i tern eller noget andet, som hunde har godt af. Og noget af det, man jo altid taler om, det er hunde og chokolade. At det er en virkelig, virkelig dårlig kombi. Det er noget med mørk chokolade faktisk er det værste, ikke? Ja, det er rigtigt. Mørk chokolade er 5-10 gange mere giftig. Det vil sige, der skal væsentligt mindre til, at det for at give en forgiftning. Når hunde bliver forgiftet med det, så skal man, eller så kan man forvente, at de vil få opkastninger, de vil begynde at drikke noget mere, tisse noget mere, de bliver sådan urolige og får en ukoordineret bevægelse. Det er heldigvis sjældent, vi har forgiftninger med det, fordi folk er klar over, at de kan blive forgiftet, og det vil sige, opdager man, sin hund har et chokolade, så er det med at komme til dyrlæge hurtigt. Og dyrlægen vil typisk give dem et brækmiddel, så den får det kastet op. Og igen, der er det vigtigt at komme hurtigt, så man får giften ud af kroppen, så man ikke skal klare det med støttende behandling og
indlæggelse, men vi har jævnligt alligevel indlagte, hvor at der er mistanke om, at forgiftningen er betinget af chokolade. Og det der med, at chokolade er rigtig skidt for hunden, det er jo ikke, kan man sige, som sådan chokoladen. Det er et specielt stof, de ikke kan tåle. Ja, det er et stof, der hedder teobromin, der forgifter den. Det er det, der gør, at de kommer til at tisse noget mere. De får øget tørst, men det er også det, der giver diarré og opkastninger. Den gode nyhed er, hvis man simpelthen ikke kan forestille sig at komme igennem julen uden at give chokolade til Fido, så kan man faktisk det nu, ikke? Jo, man kan finde chokolade, der er beregnet til hunde, der indeholder meget lidt teobromin. Og så der findes for eksempel julekalender, hvor at, der er chokolade i, som hunde tåler. Man kan også købe julekalender med andre gode bidder. Så der er mulighed for at være god ved sin hund, uden at give dem chokolade, og uden at risikere forgiftning. Da jeg var 7 år, der havde vi en Weimaraner, og vi skulle til sådan noget lille juleaften, og min mor havde lavet en stor pakkekalender. Der var alle mulige gaver, masser af snoller, men også alle mulige fine ting, elektronik og sådan noget. Vores hund kunne jo godt lugte, at der var noget på sned. Det var jo hvem, der lå julekalenderen i hele butikken, og hunden havde det forfærdeligt de næste dage. Men vi lærte ikke at hænge julekalendere i hundehøjde. Noget af det, vi jo også der foran, det er nytårsaften. Det er blevet nemmere at være hunde- og katteejer i forbindelse med, at afskydningsperioden er blevet forkortet væsentligt. Men det er stadigvæk en aften rigtig mange frygter, ikke? Jo, det er rigtigt. Og det er vigtigt, at man prøver at forberede sig på det. Hvis man har en hund, man har fornemmelse af, kan være ængstelig over for nytårslyde, så er det en god idé at gå på YouTube eller i det hele taget på internettet, finde nogle klip med fyrværkerilyde og træne sin hund i at kunne tolerere det. Det vil sige, at man sætter og hygger sig med sin hund, sørger for, at hunden har det godt, imens man spiller lyden ved lav volumen, og så vender man hunden til det, og så kan man langsomt over tid skrue lidt mere og mere op for lyden, så hunden til sidst kan tåle at være uden at blive ængstelig, imens man spiller fyrværkerilyde i normal højde. Lydhøjde. Men der er mange hunde, hvor det hjælper, men jeg tænker, at der må også være nogen, der simpelthen er så bange, at man er nødt til at gå til lidt mere skrappemidler. Det kan være en god idé i god tid at få snakket med sin dyrlæge og høre, hvad man kan hjælpe med. For der findes en medicin, man kan støtte med, så de bedre kan klare uforudsete lyde og lysglimt, som I ellers ikke har oplevet før. Og det er noget med, det har forandret sig medicin. Jeg kan huske gamle dage, der var sådan noget med, hunden lå helt sådan paralyseret over i hjørnet hele festen. Det er noget med, at de får lidt mere ro på, men de ligger ikke bare helt flade. Nej, det medicinen gør nu, at man kan vælge, det er medicin, der dæmper angst, men ikke sløver dem, så de bare ligger hen. Masser af gode råd, en forberedelse på julen og nytåret, der ligger forude, og hvor vi skal sørge for, at vores firebenede venner også har en rigtig dejlig tid der. Jørgen, tusind tak, fordi du kom og fortalte mere, og så er du lovet at komme igen sådan løbende og holde os opdateret, når der sker noget. Det gør vi gerne, ja. Tak for det, og det er altså fra Svendborg Dyrehospital. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.